Så er vi landet. Slutskryddet går i gang. Vollet Ravy. Flywood og optager 5 sekunder at køre. Ja, okay. Men du har ret. Og så stikker vi sgu. Det gik stærkt. Så kan vi ikke engang se den. Der er langt ude at se den. Vi må til at... Ja, det var fordi det tager en eller anden gang. Men skal vi ikke spille kloge, der er vi. Det går ikke særlig godt, den tøber lidt. Så svæver vi. Efter fuglen. Men okay, ulempen er jo, at jeg ikke kan se andet end igennem kamera. Der kom vi. Væk var den. Der tog en røv med mig. Må jeg hellere zoome ud igen. Mester Jack. Der kommer en flævende lige ind imod. Nu er der snart en pause på kameramanden, jeg synes simpelthen, man får snurret noget rundt her. Ellers skal du lige gå ned og lige tage den 20 cm over mig. Lige komme ind over. Okay. Okay. Going down, coming. Så for i aften, siger man så.